desværre. Tillykke med fødselsdagen, Inger. Tak skal du have. Hvordan er det så at blive 102? Selvom du mener, du bliver Det er 103. næsten det samme som at være 101. Der har ikke været forskel. Hvad er den bedste fødselsdag, du har haft? Det er så mange år siden. Men jeg havde nogle dejlige fødselsdage, da jeg var barn. Ja. Det havde jeg. Var der noget specielt, du fik lov til på din fødselsdag? Ja, jeg fik lov til samtidig at invitere skolekammeraterne, eller hvem jeg bedst kunne lide hjem og spise middag, og vi havde det hygge dejligt sammen. Ja. Så, og det kan jeg mindes meget også. Og måtte du så var så sød og syede så meget dejligt tøj til mig. Ja. Det har hun altid. Når du havde gæster på besøg, måtte du så bestemme, hvad de skulle have at spise? Nej, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske, om de fik lov til det. Det tror jeg ikke. For vi skulle næsten altid have grønærter og gulerødder. For det var ved at være min livret, og den kunne de fleste børn lide. Ja. Så det var næsten altid det, vi fik. Og så fik vi lavkage. Far, han havde lavet lavkage til os. Det har de jo også i dag nede i kælderen. Ja. Men i år har jeg altså ikke fået noget. Men nu er der nogle piger, der har været her. Hun kommer der også se, at jeg havde fået lavkage. Ja. Jeg har bare ikke fået nogen herinde. Nej, det er nok lidt for tidligt. Klokken er ikke så mange, vel? Det er før middag, så... Så siger jeg, jamen det betyder, at jeg har fået så mange lavkager i min tid, så det interesserer mig ikke så meget mere. Men selvfølgelig vil jeg være glad, hvis der kommer et stykke lavkage ind ad døren. Men jeg gør det ikke, så græder jeg ikke for det. Nej, men jeg tror, du kan være sikker på, at der kommer lavkage. Hvad? Jeg tror, du kan være sikker på, at der kommer lavkage i dag. Ja, det gør der nu. Det er værre, hvis de kommer 102 lys i. Ja, det er jo to. Det gør de i hvert fald ikke. Så bliver den ikke til at spise. Jeg er mere ked af, at min far ikke kommer og besøger mig. Ja. Ja, det vil sige, det er jo ikke min far mere. Han er jo død. Men altså, ham jeg altid har kaldt for min far, eller i mange år har kaldt for min far. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke kommer her mere. Nej. Har du nogen børn, Inger? Nej, han har... han har jo også alle os, der var børn dengang. Ja. Yeah. Og dem kaldte vi bare for far, ikke? Ja. Yeah. Men nu fik et af mine børnebørn en over næsen, at hun havde en bedstefar. Nå. Så siger hun, så kunne du jo bare sige til hende, nej, det ved jeg godt, at jeg ikke har. Men jeg kalder nu dig for bedstemor, det regner jeg med, du var. Men det er du altså ikke, når du stammer sådan, siger hun. Så havde hun sagt til hende. Nå. Og det var også rigtigt nok. Skulle hun heller ikke sige det. Nej, det skulle hun da ikke. Hvis ikke damen bryder sig om det, så skal man jo heller ikke kalde en bedstefar. Nej. Eller mormor. Eller mormor, nej. Hvordan er det? Nu har du fødselsdag den 7. april. Det er altid om foråret. Det er om foråret. Ja, og i dag ser det ud, som om solen skinner. Så du har været en sød pige. Ja, det har jeg næsten altid været på min fødselsdag. Jeg kan dårligt huske, at vi har haft regnvejr på min fødselsdag. Nå, det er da dejligt. Ja. Skønt. Det erindrer jeg ikke rigtigt. Nej. Så er det nærmest været sådan lidt hen i det blå, og så er det blevet godt igen. Så får vi se, om du får mange gæster i eftermiddag. Nej, det tror jeg ikke. Tror du ikke? Jeg skal komme nu. Må ikke du bliver overrasket. Nej. Det kunne man Kirsten har jeg ikke set noget til et stykke tid, så jeg ved ikke, hvad jeg har forsøgt til hende. Men Nå, det kan være, hun er travlt med noget andet. jeg ved ikke, hvor hun er henne af. Jeg troede, hun var i Jylland. Ja. Og det var nærmest det, jeg troede, hun var kommet ned hos en af de store bærer dernede. Ja. Ja, det har hun da talt noget om. Det kan da godt være, hun er. Ja. Kan du have en... Det er hendes far også har arbejdet, og min far lige sådan i sin tid. Ja. Så du er bagerdatter? Ja, det er i høj grad. Ja. Konditerdatter?
Men mest bærdatter. Bagerdatter. Men konditordatter. Konditordatter. Det lyder lidt sjovt, ikke? Jo, Ja. det er det. Men det var vi fik altid. Og det er rigtigt, vi fik altid lavkage til vores fødselsdag, så var det lige meget, hvor vi var henne af. Det kan jeg da godt forstå. Ja. Når man er datter af en bager, så skulle der også bare mangle, at der ikke var lavkage til fødselsdagen, var? Ja. Ja. Så, men det var der altid, så Ja. det var ikke noget. Kan du have en god? Det var sådan noget, vi regnede med, det fik vi nok. Og havde vi kammerater, ja, så fik de det jo også. Så fik de det også. Ja. Men det var ikke. Kan du have en god dag? Ja. Det er godt. Får du i hvert fald besøg, kan jeg se. Ja. Hej hej. Hej.